Hej alle sammen. Som I kan se her, så har vi en motor her, der er splittet ad. Det var lige for at vise jer sådan et N47 renoveringsopgave, hvad det sådan i store hele går ud på. Vi har en kundemotor, som har spist et legeaffald, eller et søle på både krumtap og på plejlstang. Og så vil jeg lige vise jer, hvordan det ser ud. Og her har vi så krumtapsoverfald på cylinder 3 og plejlstang på cylinder 3. Det kunne tyde lidt på, at de her de er gået først. Og så er sponderrøgen igennem olietilførsel ind til hovedlejet. Og så er krumtapslejet kommet med og blevet defekt også. Her kan I se hans vedkommendes blok. Og det er tydeligt at se her på cylinder 3, at der er ikke ret meget at komme efter der. Det er simpelthen, den er simpelthen færdig. Og har lige haft legeaffald spændt på, og lige tjekket, om det overhovedet er muligt at genskabe legeaffald, fordi der er nogle tilfælde, man kan lave noget linjeboring. Det er lidt bekosteligt, men nogle gange så kan det godt lade sig gøre. Men der er jo en masse materiale her, der er blevet flyttet, som I kan se, så er oliesmøringkanalerne, den er jo væsentligt mindre, så der er noget aluminium, der er blevet flyttet rundt på, så nej, og lidt efter, med lidt eftermåling, så er det simpelthen ikke kunne lade sig gøre og genskabe den her blok her, så jeg har været hen i lageret og fundet en anden blok, som så har været til en tur i vaskemaskinen, som selvfølgelig lige blev målt igennem, så vi lige ser om foringerne, om de er gangbare, og de er runde og intakte. Så så kommer der lige nye, nye nålelejer til balanceakslerne i os. Så, men ellers så ser det sådan her ud. Her har vi igen lige plejlstangen, og den skal selvfølgelig også fornyes med et nyt sæt, så det passer. Topstykke her er også fandt ud af vaskemaskinen, og lige blevet tjekket efter, om det er plant, og det er snorlige, diagonal og tværs af det hele. Og der bliver selvfølgelig slebet nye sæder til ventiler og så videre. Så ventilerne er lige blevet, ja, de er renset, og skal de lige slutpoleres. Ja, fjederne bliver også lige vasket en gang. Stempler bliver selvfølgelig genbrugt, de er fine. Det er meget, meget let slitage på skørtet, det er meget, meget, meget grænset. Der har ikke været noget her kæde, der er sprunget eller andet, eller ledende, eller mærker eller noget, så de er fine og genbrugelige. Og så har vi selvfølgelig, der kommer nye løfter og nye vippearme, den har kørt i kilometer, så. Og der kommer selvfølgelig også nye olietyve. Oliepumpen skal selvfølgelig tjekkes ind i, for at se om vi har nogle spåner i, eller nogle ridser i væggen eller noget som helst andet. Er der bare det mindste, så skal den selvfølgelig kasseres, og så skal der findes noget andet. Knastaksler skal også lige vaskes og gøres pænt rene, og der er heller ikke noget så meget at komme efter. Minimal sporslitage, så det kører så fint igen en masse kilometer nu. Så vil jeg lige vise jer de stumper. Ja, så siger vi kan lige tage krumtappen. Krumtappen, den ser således ud. Og I ser igen, det er søle på træerne og hovedlejet der også. Og det har jo, begge lejer har jo købt med på inderside og ydersiden, så det er igen selvfølgelig blok, og det er også de overfald, der hører med til den blok. Det bliver selvfølgelig også udskiftet til den anden blok, det er klart. Ja, der kommer selvfølgelig en ny stempling på. Pumpen genbruger vi. Så kan I lige se sådan i de store hele stumper og sådan noget, der går i sådan et stykke arbejde. Og selvfølgelig det meste til slibsæt til topdelen, slibsæt til bunddelen, så selvfølgelig nye vippearme og de nye hydrauliske løfter, kæde, altså i kæder, skinner, og hovedleje, plejeleje og stemplingen.
Der er bolde til hovedlejer, bolde til plankstænger og strækbolde til topstykket og diverse dieselpumpe tandhjul og knasthjul og oliepumpe og strammer. Og sidst men ikke mindst selvfølgelig en toppakning. Alt sammen selvfølgelig i enten original eller fuldstændig OE tilsvarende kvalitet. Man kan jo faktisk næsten til grann lige se på den her. Der har jo nok stået noget der, som man gerne vil køre på den samme produktionslinje, så det er jo lidt sjovt en gang imellem. Men altså jeg er kædesæt fra Ivis, som igen er produceret til BMW. Så der skal ikke gås på kompromis, når vi snakker interne stumper i motor. Det er jo ikke noget, man gider lave 2 gange. Så, men det var lige sådan en lille hurtig gennemgang, og sådan lige sådan et overblik over, hvad der ligesom går til, og der går selvfølgelig stumper til. Så, men det var lige, hvad jeg går og laver lige nu. Så jeg håber, I kigger med næste gang, så ses vi igen. Hej.